Ja! Yeah. På hotellet laver vi så lidt som muligt. Stener rundt i morgen, koger bøger, nyder vores udsigt. Horisonten den er havblå. Hvad siger man så? Så siger man bravo. Restauranter er der nok af dag for dag, tager vi runden. Og hvis jeg er heldig, så lugter mamma lunden. For i aften er vi bare to. Hvad siger man så? Så siger man bravo. Byens smukke gadenavn er svær at udtale. Men et smil forstår alle på den lokale. Og pludselig taler vi samme sprog. Hvad siger man så? Så siger man bravo. Sol og salt, vand og sundt, ja det siger sig selv. Så fruen ligner en bikinimodel. Og hun ved, hvad far er klar på. Hvad siger man så? Så siger man bravo. Lige nu. Spar op til 25% på vinterrejser med Dansk Rejseleder. Hvad siger man så?